Hej og velkommen til min video. Jeg starter lidt video. Lige alene kan jeg lige fortælle jer noget. Ja. Tusind tak for... Vi prøver lidt med lige en gang med at prøve nogle forskellige Steam-spil. Og jeg har ikke lagt video op lidt tid. Jeg har ikke lige haft tid. Men nu spiller vi sammen med ven Christian igen. Lidt lige for Company, så vi kan vinde. Hey! Hvad har du fundet, Mester? Og det her spil, det går ud på, at vi skal finde scraps. Vi skal finde sådan noget scrap, som ligger på jorden, og så skal vi sælge det, og så er der sådan monstre. Kom her. Bare så er der monstre, det er i det her spil. Ikke tænke over, jeg ved ikke, om jeg... Bare følg efter mig. Kom hen til mig. Det der, det er en landmine, og den skal man ikke lige... Nej. Gå væk. Jeg går den her vej. Lige ud. Jeg går lige ud. Den her vej. Den der tør jeg godt tæt på. Hvad for en? Hvad er det, der siger den der? Okay. Det er landmine. Den her jo. Nogle gange så kan det godt være, at der kommer sådan en mega gyldig ud af den. Hvad er det, du har fundet? Jeg ved det ikke. Men tak for, hvis I ser den her video. Ja. Hey, jeg har fundet en nøgle. Jeg har fundet en nøgle. Nøgle, mand. Ja. Okay, her. Hvad? Du går med mig. Bare. Det er godt nok meget mørkt, det her. Ja, det er det virkelig. Der er gave. Hallo, present. Hvad var det? Okay. Løb. Nu skal vi løbe. Nej, bare roligt. Vi skal ud med den der, så dør vi sikkert. Nej. Det gør vi ikke. Og alle monstrene kan altså godt høre os, når vi snakker eller laver lyde. Ja. Så kan monstrene godt høre os. Christian, der er en ting heroppe på trappen. Der er en ting på trappen. Ej, det er en flashbang. Jeg har en flashbang. Hvor meget den var? Nu kan vi lige her på alene-tur her. Lad os se, om vi kan finde noget sejt. Det kunne vi så ikke lige helt. Det er jeg. Hallo Felix, hvor er du henne? Jeg er lige her bag dig. Okay. Prøv her igen. Se om der er noget sejt. Var der mere heroppe? Hey, jeg fandt en dør. Har du fundet en dør? Yes, men det er helt mørkt, grund af vi det er bare til det samme rum. Men prøv at er der ikke mere scrap, så vi kan finde det, eller hvad? Har vi fundet alt scrappet? Det tror jeg. Der er ikke flere steder, som vi kan gå hen. Vi tjekker lige alle veje, om der er flere steder, vi kan gå hen. Så hvis man højreklikker her, så kan man så scanne området for scrap. Prøv at se her, hvis jeg nu dropper den her. Så viser den så det her. Så det er sådan lidt sådan, hvordan spillet det virker. Og man kan henvise, man kan bare spam, hvis det er det. Du har exitet. Jeg er bare lidt bange for at lande den der landmine der. Nå, der har vi da været før. Jeg ved ikke helt, hvor Christian han er. Der var den. Den kan være rigtig fejl. Prøv bare. Man. Jeg har fundet det et sted, Christian. Hvad mener du? Ja, det jeg lige har været inde i. Og hvis I gerne vil supplere det her, så skal I bare skrive ned i kommentaren. Skrive og like. Ja, like og like. Ja, jeg kan bruge min like. Jamen, der var en lock dårlig herovre. Jeg har lige brugt min nøgle. Nå. Jeg fandt en lock door. Og jeg elsker lock doors. Okay.
den der vej. Derfor går vi der. Hey, jeg har fundet en V-type engine. Bro, Så hvis der kommer monster. prøv lige at komme herind. Der ligger bare sådan en lorry. Ja, jeg kan ikke høre dig. Fordi jo længere væk man kommer fra folk, jo mindre kan man høre dem. Og jo mindre kan jeg så også, høre mig. Der var det godt nok lige heldig, ellers så har jeg været død. Vi se. Der. Så se, lige nu er klokken 4. Når det så bliver 2 AM, så begynder der virkelig at komme monstre. Så men jeg kan lige se, om jeg kan prøve at finde ham igen. Hvor er du henne? Jeg står ved en landmine. Lad være med at sige noget lyd. Hvad er det der? Der er 2! Felix, Så er der skal vi bare gå? Fire Essex. Der er Fire Essex. Nogle af dem kan selvfølgelig være rigtig, rigtig farlige. Der er virkelig mange landminer. Det plejer der godt nok ikke at være. Nå. Er de arkivespil, så skal I bare skrive ned i kommentarfeltet. Fordi at vi spiller alt det, som I foreslår. Okay. Vi vil nemlig gøre alt for at få jer til at kunne lide vores videoer. Jeg skal bare lige se, om jeg kan få det her på skibet. Først lige passe på de monstre. Felix, der er 2 ting derovre. Der er Ja. stadigvæk 2 mere ting derovre. Jeg henter dem. Ja. Der er en V-type. Så skal jeg bare lige herop. Man kan så også se valuen, fordi man skal sælge tingene, man så finder. Så hvis du så sælger dem, så overlever du indtil i dag. Så man skal finde sådan en ting, der er meget værd. Så hvis du ikke når at finde det, så, ja, så dør du så. Og så skal man så restarte. Men, Der er mere derovre, ikke? ja, der er en type, den der V-type engine. Ja. Så. Se, der er 150, og vi har brug for... Okay, den er virkelig bugt. Nå. Specielt. Faktisk også... Mega bange. Se. Så. Hvordan går det deroppe? Ja, vi flyver nu. På mig! Sådan der. Kom, lad os flyve. Nej, prøv at se, hvad der går. Der går 2 orme derude. De der kæmpe nogen, det er sådan noget, der hedder orme. Felix, Ja. skal jeg prøve at blive electrical? Felix? The laziest employee. Nej, det Ja, det var dig. håber jeg ikke. Jeg kan ikke komme ud herfra! Felix! Felix! Yeah, nej. Lad mig komme ud herfra. Du lader mig komme ud herfra nu. Ud af. Kig på mig. Jeg ved ikke, hvad man gør. Haha. Så kan man så også gøre snart. Der kan man jo skrive her. Så hvad fanden skal vi på? Hvad fanden skal vi på? Vi har en deadline, det er 3 dage, vi skal samle det der. Så vi nu ellers Ja, vi har også et hundehus. Vi ved ikke hvorfor. Nej. Så er vi så også
Og hvis I gerne vil se os spille det her med mods, det kan vi godt. Vi har nemlig en hjemmeside, der gør sådan, at vi kan spille med mods i det her spil. Så I skal bare skrive ned i kommentarfeltet, hvis I gerne vil have, at vi skriver med, spiller med mods. Så jeg skal købe der. Og vi køber 2 walkie-talkier. Okay, er det bare det, eller hvad? Ja, jeg tænker du ikke gør det. Jo. Men det er jo... Prøv at se. Den her deadline. Hvis vi dør begge to, så går der 1 dag fra den her deadline her. Eller hver gang vi sådan starter skibet op. Ja. Okay, har du fået en verden? Og det vi... Jeg tror ikke, vi har ikke råd til nogle nye verdener. Så. Okay. Lad os bare tage den der igen, så. Okay. Det ser ikke ud som om, at der er farlige ting. Jeg skulle gerne komme lidt. Tænk ned. Hvor går det? Hvor det gør det også lige om lidt. Hvor er det nu, den kommer henne? Jamen, du burde bare kunne høre den, når den kommer. Ja. Nå, så. Kommer den nok ikke. Nej, så er vi lige blevet skabet. Ja. Og det er blodmøden lige nu. Vi ved egentlig ikke, hvad det betyder, hvis jeg bare fejl det. Jeg tror, der kommer flere monstre, når det er det. Nå, så. Hvor er den til vandet? Ja. Skal vi prøve at climb herop? Ligesom vi finde resten af Bjørns walkie-talkie. Hallo? Christian? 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 Hvor er du henne? Christian? Hvor er du henne? Hvad? Hvor er du? Er du klar? Du er klar, det gør. Jeg er her. Nå, det var bare Felix. Så, Christian, se hvad jeg har fundet til dig. Walkie-talkie. Hallo, hallo? Hallo, hallo? Hallo, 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 hallo. Christian, jeg går ind nu. Ja, Felix, jeg skal lige tisse. Så her. Hallo? Man kan også godt købe en lommelygte, men det har vi vist ikke lige fået gjort. Se om der er nogle ting her. Meget farligt, jeg går i mørke for der. Jeg nu falder ud over. Ja, det
Det er måske ikke lige så godt, det der. Det var knap så godt. Jeg tror, vi skulle købe nogle lommelygter, for jeg kunne ingenting se. Og nu er han alene, og han ved jo ikke, jeg er død. Altså, han kan ikke se, jeg er død. Og han tror, jeg er i live. Så det er sådan lidt skidt. Han er stadigvæk ikke kommet tilbage, men husk, like, subscribe og skriv, hvis vi skal lave noget andet, eller hvis vi skal lave Fortnite igen, eller... Alle sammen, jeg er tilbage igen. Jeg er igen, Felix. Se, han ved ikke, jeg er død. Han ved ikke, jeg er død. Det er det. Det er lidt... Den er Og så han finder gode ting. dårlig rum. Fordi jeg fandt ikke helt noget, inden jeg... Den er Det gør han ikke. Det gør han ikke. Det håber jeg ikke, han gør. det var den her, jeg skulle. Selvfølgelig gør han det. Du tiger stille. Jeg må Der. lige være det. Nej, det gør du ikke. At han faktisk gør det der. Det er godt nok, han har været død der. Han tænker jo, at jeg er i live, så han kan sagtens dø. Dårlig Men jeg vej. er død. Så det er lidt skidt. Og imens vi lige er alene her, når Felix han ikke er her, så siger jeg bare lige, at der er alt for mørkt. Jeg kan ikke se noget. Det er også det. Han er rum som mig. Jeg tror lige, han har set et eller andet. Jeg skal løbe. Hvor går jeg hen lige nu? Nej. Han gik samme sted som mig. Hey. Jeg fik det største chok nogensinde. Hvad står du? Bracken. Det ved jeg ikke, hvad jeg er. Okay. Ved du godt, hvem Bracken han er? Nej. Det er ham. Freddy. Det er Freddy. Jeg har aldrig nogensinde været så bange. Vi døde det samme sted. Jamen bro, vil du godt lige vide noget? Ja, jeg går hen, ikke? Så ser jeg to øjne skøjt tættere på, og skal bare høre... jeg er lige ved at falde bagover med min stol der. Nej. Vi kan Men, købe alle sammen. en flashlight. Nej, det er ikke det værd, så skal vi spørge op. Men alle sammen, hvis I gerne vil se, at vi skal lave serier med alt muligt. Vi kommer måske nok snart til at lave en part 3 med Peak. Så det skal I glæde jer til, hvis I godt kan lide nogle af de videoer, som vi har lavet med Peak. Men Ja. Skal det huske. der er et eller andet spil, som vi kan lave om til en serie. Green Hill eller et eller andet. Og jeg skal nok købe Green Hill, hvis I gerne vil se mig spille det. Jeg skal nok købe alle de der survival-spil, hvis I gerne vil se mig spille det. Bare så længe at de koster sådan 20 euro eller noget, fordi der er ikke råd til. Jeg er fattig. Ja, det er derfor, vi laver YouTube. Ja. Vi kan godt prøve at tjene nogle penge, men det gør vi nok ikke efter nogle par år. Ja, Nogle 27-30 år. nok mere, men ja. Sikkert. Okay, Lufter. her er der lyst. Derfor betyder det, at der er sådan en her. Hvad for en? Hvad vil han snakke om? Han finder alt muligt lige nu, kan jeg høre. Felix, kom her. Hvad så? Der er faktisk ikke mere herinde. Ikke kom herind. Men I får et Jeg fandt den. Hey. Det kommer bare lidt bilret. Det er da smart et bilret lige der. Jeg går den her vej. Jeg blev bange.
Ja. Så lige når vi har en tid her. Og jeg tror også, I kan kommentere på kanalen, hvor jeg lægger den her op, fordi sådan, I kan se mit POV. Og jeg kommer også til at nok være nogle andre videoer op. Vi er i gang med at arbejde på Roblox, men så kan vi kun gøre det alene. Men så skriv, hvis jeg skal spille med Roblox eller noget Fortnite eller noget. Så kommer der også, og vi kan også spille Minecraft, eller hvis det er det. Den er så locked. Hej med dig! Jeg fik et chok. Jeg troede, jeg skulle til at dø. Det er en flaske. Måske jeg skulle prøve at finde tilbage. Det kan jeg nok bare ikke. Big bull. Big boy. Ej, det er simpelthen ikke okay, det der. Det er simpelthen bare ikke okay. Det er simpelthen bare ikke okay. Nu har han fået det der skib til at gå tidligere, end det skulle have gjort. Nu skal jeg skynde mig tilbage. Jeg kan jo selvfølgelig ikke finde vejen. Og jeg ved, du kigger på mig lige, Christian. Det skal du ikke gøre sådan noget. Det er simpelthen farligt sådan noget. Jeg kan ikke finde vejen tilbage. Det er så... Christian? Det var det godt nok god til, det der. Hvorfor trykker du på den knap, vi skal trykke på? Det var for serierne, de skal se det. Jeg kan se os De tabe. skal se, hvor meget man kan irritere sine venner, når man spiller det her. De vil gerne se os tabe. Ja. En dag tilbage, Christian. Og jeg mister alle vores ting. Jeg skal nok gå godt. Mhm. Prøv lige at på. Der er, hvis vi fejler den her, og ikke sådan, og hvis vi begge to dør, så er der en sidste tilbage. Ej, hvorfor er det taget en tåget en? Vi kan jo ikke se noget, nu bliver vi blinde. Resten af vores liv. Vælge. Så. Nej. Haha, jeg kommer op først. Jeg kommer op sidst. Haha. Og der er, altså den 0, altså den her dag, hvis vi taber den, og begge to dør, Så taber vi det hele. cash out med alt det, som vi har fundet. Der bliver nu så at få Christian væk, og så bedder jeg på ham, for man kan... Ja, man kan bet i det her. Ja, det er sådan lidt svært at klare. Det er allerede godt. Nå, man kan pege i det spil. Det kan man da. Ja, jeg glemte man kunne. Lad os komme tilbage. Den er meget farlig at hoppe ned på. Det er stort set derfor jeg gør det. Se. Det svarer sig altid. Hvad? Jeg har fundet en large axle. Du skal lige give den til mig, tror jeg. Okay. Giv den. Hey, du giver os lige alt det andet, du har. Nej. Det er dårlig stil. Det er fordi han vil hoppe ud over nok. Men det skal han ikke. Så er der selvfølgelig også nogen der. Christian? Der er en af de der dyr der i vores inde i det her. Jeg fik chok. Jeg fik chok. Christian? Hvad er det? Christian? Hvad er det? Christian? Hvad er det? Jeg fik chok. Jeg fik chok. Hvor er den? Jeg fik et chok. Vent lige, vi skal lige. Hvad? Hvor er den? Hvad er det? Hvad var det? Det er en af de der træsdyr.
Vi smugkigger lige. Nu er den væk. Nå, jeg fik en chok. Den hoppede bare sådan lidt foran mig. Fuck, jeg fik en chok. Hvor er den? Kom efter, hvor sæt den. Ja, vil du slås eller hvad? Vil du slås? Den gør lidt ondt. Ved du hvad? Kom, gå hen og sige hej til den. Forældre. Gå hen og sige hej til den. Gå hen og sige hej til den. Hej. Skal vi danse lidt? Nu tror jeg, den bliver til tur. Kom, vi skal danse med den. Kan du godt lade være med at sige, at den lyder meget næste? Hvor satan. For den der. Ved du hvad? Kan vi godt tage de her paller her, og så bare slå dem ud? Tror jeg ikke, man kan. Christian, Dig der! du skal Dig der, løbe, du er ikke særlig hvis sej. det her ikke virker. Det virkede. Det er fordi nogle af de der fire exit, der kommer der nogle gange en monster derinde, der bare spiser dig direkte. Og det er meget farligt. Jeg tror måske ikke Christian han dør til den der. Hvad delen er det for noget? Nej. Mærkeligt. Vent lige. Kom. Vent lige, drop. Drop. Gå tilbage. Jeg går alene og investerer. Hvor er den der mærkelige klamdyr? Hvorfor er den væk? Hvor er den henne? Han? Hvorfor kan man bare radar booster? 50%, nej 30% off. Hvad er det for noget? Der skal da ikke reklame nu, vel? Det der. Det lyder som ingenting. Felix lyder som ingenting. Ud. Den var derinde. Jeg mener, hvis Christian kører skib uden mig, ikke? Så vanker der til. Christian? Der har han ikke. Eller hvad? Der har han ikke kørt. Christian? Ja. Jeg har fundet den der lysende ting der. Hvad mener du lysende ting? Okay, hvad kan vi købe? Vi kan købe en flashlight. Wow! Du skal ikke købe noget. Ja. Bro, Sådan. et pro flashlight koster 7. Nej, jamen, du skal ikke købe noget lige nu. Jo. Nej, for hvis du køber noget nu, så kommer det aldrig. Nå ja, vi skal jo til at lande på det her specielle verden nu. Ja, nu er det sådan, den skal jeg nok ikke gøre. Vi er egentlig godt lige vide noget. Jeg er en hund. Det her. Okay. Jeg skal lige se, om jeg kan stave her. Det er derfor, jeg går i første. Jeg går faktisk i minus. Ja, det ved jeg godt, du er i minus 3. Nej, 5. 6. 7. 5. 8. 9. 10. 10. 11. 17. 13. Så starter vi skibet. Whoop. Eller Kom et med. eller andet shit. Lila. Felix, vil du godt prøve at vise, hvad der sker, hvis man trykker for meget på den der bælle der? Den der ringbælle. Jeg føler mere, at du skal vise det. Okay. Put den på. Prøv at se her. Den kan godt blive sur. Den kan godt blive rigtig sur. Jeg fik et chok der.
Jeg skal den aldrig gøre igen. Christian? Den er sur, Christian. Christian, den er rigtig sur. Christian? Hvad? Kom lige. Nej. Men det er så. Det er sygt. Se, det er det, der kan ske, hvis du trykker på det alt for mange gange. Uha. Vi tager... Køb. Hvad? Tak. Det gør jeg ikke. Det er den gratis en. Sådan der. Mange af pengene har du brugt. Jeg er slet ikke... kan du godt lige købe 2 shovels? Hvad? Og nogle Hvorfor? flashlights og nogle walkies. Jeg skal nok købe Køb 2 brugt. shovels, nogle flashlights og nogle walkies. Og køb 2 shovels. Hvis du ikke køber 2 shovels, så kommer der problemer. Og så gør vi lige sådan her. Så køber vi lige hele bundet. Så vi har. Og så har han taget shoppet. Det er grund til at skrive 2, det er så vi tager 2. Ligesom så skriver 2, 3, 4, alt det der. Så kan gå ind og følge den. Hvad så? Hvor er min walkie-talkie, Christian? Det ved jeg ikke, der var kun én. Nej, det var jeg ikke. Skal han komme lidt mere? Mhm. Christian, giv mig den walkie lige nu. Hvad? Giv mig den walkie-talkie lige nu. Christian. Lige nu. Den er droppet. Hvorhen? Ind i busken. Han venter bare, gør han. Kom her lige nu. Hvad er det, du prøver på? Vi skal ind. Du skal ikke slå mig. Det er heller ikke. Tør jeg gå ind? Just det. Du skal ikke slå mig. Haha, tag den! Haha, så kan du bare lære det. Skal du lære det, ja. Hey.
Jeg tror, det er nogen, jeg kan Vi styre. venter mere. I mindste tager jeg din krop tilbage, det skal jeg være glad for. Jeg tager ikke dine ting med tilbage, det er for meget arbejde. Men du bliver bare til det laziest employee. Hvad laver han med min 3, krop? 2, 1, 360! Og det er sådan nogle her typer, man bare ikke skal spille med. Jeg ved heller ikke lige, hvor vi spiller med dem. Det der lige. Det skal du ikke spørge mig om. Det er sådan 3, lige. 2, 1, 360! Men hvis I er nødt til sommerferie, så er jeg ikke subscribe. For jeg har også tid til at se vores YouTube. Gammel hundemad. Min YouTube. Vil du have noget at spise? Vil du have noget at spise? Ons up. Ja. Haha. Haha. Ons up. Gå mere ind. Du skal være en bedre hund. Ons up, tam her. Nej, jeg skal ikke være en hundemad. Ons up, lige Jeg er så stok. Sådan der. Så kan han lære det. Hvad er det der, mand? Nej, du skal ikke til at slå mig nu. Nå, jeg tænker måske, at vi slutter her. Yes, når vi lige har landet shippet. Eller skal vi tage en til? Ja, vi tager lige en runde til. Og så slutter vi. Nej, vi har filmet 37 minutter nu. Ja, Vi gør det den slet er ikke. Ja, den er blevet lidt lang. Så jeg tror faktisk, vi stopper nu. Men Ja. vi ses. Og husk at like og subscribe. Hej. Jeg har også